Godmorgen, skat. Du skal op nu. Godmorgen. Hvad laver du klokken kun 7:30? Ja, men ved du hvad, jeg har lavet morgenmad til dig. Og skal jeg ikke køre dig i skole, fordi det støvregner udenfor? Jo, de der kræfter vil ikke cykle så langt, hvis det regner. Det kan jeg godt forstå. Nå, klokken 4:30. Jeg skal snart ud markerne på Ravn. Jeg må hellere få mig noget energi, så jeg kan gå den lange vej. Stop, take! Du skal! Ja. Jamen mor, jeg skal nok få styr på det værre, jeg gider bare ikke nogen. Jamen jeg skal nok nå ordentligt, inden kunderne går. Ja. Jamen så må du smide mig ud, jeg gider bare ikke nogen. Nå, det er fint nok. Vel så. Vi har så Bolivia i dag, som ligger i Sydamerika. I Bolivia er der utrolig stor fattigdom. Gordon, du kommer faktisk for sent. Ja. Vi har Bolivia i dag, og der er utrolig stor fattigdom. Bønderne har så dårlige forhold, og de skal arbejde fra morgen til aften. Morten, du skal ikke sidde med mobilen i timen. Det gør jeg heller ikke. Nej, men de har utrolig dårlige forhold. De står om morgenen, spiser et kokoblad, og så går de ellers bare i gang med at arbejde. De står i stor skat til deres godsejere, så de bliver nødt til at arbejde for at betale. Morten, stop nu med den mobil! De her børn har det faktisk rigtig hårdt. Det er det også. Det har du sgu da ikke. Ude fra døren. Jeg gider simpelthen ikke se på dig. Jeg gider heller ikke være. Vi ses. Ja, vi ses. Hvor fanden bliver den lille fejlstarve af, mand? Jeg er så træt af ham og alle hans problemer. Han laver ikke andet end at komme for sent, mand. Det er tredje gang i den uge, han kommer for sent. Nå, der er den lille sorte dreng. Hvad fanden tror du har gang i, mand? Jeg betaler dig penge for dit arbejde, så skal du ikke komme her og komme for sent. Undskyld, far. Undskyld. Ja, men det er jeg pisse ligeglad med. Nu går du hen, og så begynder du at arbejde. Er du med? Ja, far. Ja. Så du skynder dig lidt på tur. Det er nede med meget arbejde, du skal nå at lave i dag. Ja, far. Ja. Jeg er ligeglad med, hvis du skal være hele natten. Se, jeg kom i gang. Altså, hvad laver du? Så æd nogle mad for mig. Det er kræftende for ringe. Ja, ja. Og så kommer du lidt i gang. Kommer du lidt i gang? Er du med? Er du med? Ja, far. Ja.